Mit navn er Frederik Jørgen Christensen, og jeg har været ejer af Trælastkompagniet Nakskov i en 30-årig periode. Nu har lavet en stor drive-in, hvor man kører lige til døren. Og kunderne er selvfølgelig lykkelige for det, fordi de føler selv, at de lettere kan finde varerne, og de lettere kan komme hurtigt ud herfra igen. Det er det handler om, især med de professionelle. Vi har fået en helt anden logistik ind i vores trælast. Det er lettere at finde ud af, om vi har varerne eller ej. De skal ikke slæbe på varerne, de kører lige 2 meter fra der, hvor varen ligger, og lige kan læse det på trailer eller i en kassebil. Og når det regner, så er det jo en kæmpe fordel, fordi man kan stå i ro med at pakke til den enkelte opgave, få noget plastik over og køre ud til kunden, så er man klar. Vi kan også selv få nogle flere lastbiler ud af dørene, fordi det simpelthen tager kortere tid at læse dem. Vi oplever heldigvis, at stemningen her på Lolland er vendt til noget meget positivt. Det er måske de voldsomme huspriser i København-området, som har fået folk til at se dagens lys, at vi har nogle dejlige ejendomme, hvor man så kan lægge lidt investering i dem og få dem endnu bedre. Luft og lys og det hele, og vi har alt, hvad folk ønsker sig.